Hej, jeg hedder Tue Bering, og jeg er instruktør på Det Europæiske Slagtehus, som har premiere her til september på Odense Teater. Og Det Europæiske Slagtehus er en forskning, som er fuldstændig umulig at forklare, synes jeg selv, fordi at det handler om virkelig, virkelig mange ting. Men helt grundlæggende så handler det om mennesker, som har magt, og mennesker, som er magtesløse. Og den konstante forhandling, der hele tiden er i et rum mellem mennesker om, hvem der har magten, hvem der ønsker magten, og hvem der måske frygter magten.